Jeg sidder i mørke. Tænker på jer. Tænker på at være sammen med jer. Jeg tænker på at holde jer i hånden. Jeg fortryder ikke det, jeg har gjort. Men jeg fortryder, at jeg ikke så, at jeg ville miste jer. Jeg længes efter dig. Længes efter din duft. Længes efter din varme. Længes efter dit smil. Og længes efter dine øjne. Jeg ser ikke længere de mennesker, som tog mig ned. Jeg vil kun se jer. Være sammen med jer. Hver eneste dag. Jeg kan ikke engang beskrive, hvor meget det betyder for mig. Det betyder alt. Jeg ved, det er svært at tilgive det, jeg har gjort. Men jeg stoler på, at den kærlighed, vi har sammen, kan overvinde alt. Selv det, jeg har gjort. Hvad laver du her? Hej, skat. Hvad vil du? Jeg kommer for at se til dig, Laura. Jeg synes, du skal gå nu. Nej, luk mig ind, Camilla. Hvad er det, du ikke forstår? Jeg vil ikke se dig her. Jeg savner dig. Jeg savner dig rigtig meget. Hvordan har Laura det? Vil jeg ikke se Laura? Nej. Kasper, du skal gå nu. Jamen, luk nu ind. Camilla. Camilla. Kasper, lad nu være. Må ikke nok komme ind. Jeg savner jer. Jeg har tænkt meget på jer. Er du ikke bare sidde og gå? Lad mig nu komme ind. Please. Hvordan har hun det? Skat, hvordan har hun? Hun har det godt. Hun har det rigtig godt. Godt. Kasper, prøv at høre, det går ikke det her. Jeg vil virkelig gerne have, at du bare forsvinder. Jeg kan ikke forstå det. Hvorfor? Er du Fordi... Er du bange for mig? Eller? Nej, jeg er ikke, og det ved du også godt. Jeg kan bare ikke lide, at du er her. Så lad mig se hende. Nej! Kasper, det går ikke, vel? Gå nu. Jeg mener det! Bør, det er sgu da... Kasper, gå nu for helvede! Bør, det er sgu da også min datter. Jeg har sgu da ret til at se hende. Ja! Og jeg har virkelig ændret mig. Camilla, jeg prøver virkelig. Ja, men det Laura har allerbedst af, at du bare forsvinder nu. Forstår du ikke det? Hold nu op. Kasper, lad nu være. Hvorfor gjorde du det? Du skal aldrig komme her igen! Aldrig! Du må ikke ødelægge far som dig! Det giver dig mig! Forstår du det ikke? Slap af. Skal jeg aldrig komme her igen? Du har ødelagt Lauras liv! Slap af, Skal du bare ikke op? Jeg kommer bare her for at se min datter, okay? Skrid mig her igen! Forstår du det? Forstår du det? Slap Du dig har af. ødelagt Laura! Slap dig af. Det giver dig! Forstår du selv? Jeg gider ikke det her mere! Slap af. Hold nu! Camilla. Hold nu!
Undskyld, skat. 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 Undskyld, skat. Au curé de Belle, on va la ride, on va